Hej, jeg er Tobias, og jeg vil lave en lille let's play, eller ja, det kan vi vel godt kalde den, så jeg tror bare jeg vil starte. Tager der, vi tager den på survival, og bonus chest, uden cheats. Så vi kører bare. Og her starter vi. Lille skov derovre. Små søde kyllinger. Nå, lad os kigge, hvad jeg fik i chesten. Fik pickaxes, 2 æbler. Ja. Yeah. Så vi tager bare tingene her, og så vil jeg køre. Så vi tror lige, jeg vil starte med at tage et par kyllinger. Gør lige det om til nogle planker. Og laver et crafting table. Så vil jeg lave et par sværd. Ja. Jeg vil lave nogle videoer her på min nye kanal. Efter her tiden, fordi, jeg har bare startet den her i dag, hvor jeg spiller sammen med mine venner på en rigtig fed server. Hvis I vil ind på den, så sætter jeg et link i descriptionen til, hvad IP'en er. Og I skal bare joine. Der er ikke så mange regler. Og den er ikke særlig stor, men jeg synes den er mega fed. Men jeg kender så også dem, der ejer den. Og de er rigtig flinke. Jeg kender så ikke. En af ownersne kender jeg ikke. Han er min kammerats gode ven. Og han er rigtig flink også. Ja, så den synes jeg, I skal gå ind og tjekke ud først i hvert fald. Så, fordi det er en rigtig god server, den er lige blevet startet op, så der er ikke blevet taget alle ting, og alt er ikke blevet taget, og ja, der spiller det danskere, der er på i hvert fald. Yes. Så vi skaffer lige noget mad her. Og så bag så går vi over og hugger nogle træer. Og ja, starter op. Så, der er der en jungle. Så vi går over og hugger et par træer. Og en kylling mere. Ham nakker vi lige. Eller hende, eller hvad det er. Ja. Så vi går bare i gang. Jeg tror jeg vil bygge her. Der er nemlig vand, og nogle sugarcanes derovre. Sukker og sådan. Ja. Så det brændte. Når jeg vil gå over og hugge nogle træer. Og hvor fanden blev den af? Nå, men det jeg vil prøve på er at jeg vil jo meget gerne have at min vens server bliver sådan stor, fordi det er jo meget fedt at have mange der spiller på en server, så man kan sige sådan godt klaret. Hans server er rigtig sjov og god, men den startede her den 14.12.2012. Og ja, den er rigtig sjov. Men vi skal ikke snakke for meget om den nemlig, fordi ja, vi skal jo spille vores let's play. Så jeg tror bare jeg vil gå hen og skaffe noget 32 stykker wood her. Og lave et lille hus. 20. Jeg tror jeg skal snakke nogle skeletons, fordi jeg synes vi ser lidt mange ulve her. Meget kylling her. 21. Wow, nu kan vi lave mange pile. Mange fødder, eller fjer hedder det. Så ja. Hugger bare noget træ, så vi lige kommer i gang. Det kan godt være lidt kedeligt her at starte, men jeg vil prøve at gøre det mere sjovt. Så ja. Vi skal også lige lede efter en mine.
Ja, skal lige se, om der er nogen her omkring faktisk. Det er lidt vigtigt, at vi har den ind starten. Og der er en lille sump biome. Jeg kan godt lide dem. Jeg synes, de er sådan ret nice at have lige ved siden af sig. Jeg kan godt lide, at der er mange biomes lige ved siden af hinanden. Altså, vi har jo jungle biome, forest biome, sne biome derovre. Et sted, tror jeg. Ja, cirka derovre. Og det... Og så har vi plain biome, tror jeg det hedder. Hvor der ikke sådan er nogen træer. Yes. Og hvor der også... Nå, jeg tror, jeg var Extreme Hills. Det var fedt. Nå, ja. Så jeg går lige over og lægger tingene. Jeg tror, jeg skal skaffe nogle får. Så ja, jeg tror, vi ses. Det var en kort episode her, men det er bare lige til at starte op og få at vide, så I kunne få at vide, hvad der vil ske. Og den nye server der. Ja, så vi ses. Hej.